Mega bange, og så synes du, det var sjovt. Ja. Hvordan gik du fra at være bange til, at det var sjovt? Fordi man ligesom var sikret, at det var ikke sådan noget, man skulle. Man kunne bare tage ned, når man ville. Så frivilligheden i det, og det, at du var sikret godt. Okay. Hvad synes du har lært herude? Jeg har lært for eksempel, hvordan man tænder et bål, og hvordan man pakker for tingene, de skal være ordentligt. Ja. Og hvordan man ruer ordentligt i kajakken. Ja. Hvad har det krævet af dig for at kunne lære det? At man selv lige var med i stedet for at hænge i baggrunden og sådan lidt nederen over det. At man gerne selv gider at være med. Ja. Okay. Og hvordan tænker du vil kunne bruge det resten af sommerferien og næste skoleår og sådan noget? Fordi at man bare lige siger ja til nogle forskellige ting, i stedet for bare så at sige, at det gider man ikke. Ja. Selvom man ikke ved, hvad ting er, så skal man måske bare sige ja til dem. Ja. Så det her med at sige ja til noget, man ikke kender, eller det er ukendte. Er der nogle nye sider af dig selv, du har fået øje på? Ja, jeg plejer ikke at sådan kan nævne egentlig flere lidt, når der er ståbrand og sådan, men der er også overlevelsessiden af teamworksiden. Ja, hvad er det for, hvad er det? Det var teamworksiden, det er det der med, at man laver noget sammen, og det er jeg ikke så vant til, men det er jeg blevet vant til. Ved at være her? Ja. Ja. Jeg tror du, det er noget, I kan bruge noget mere af, når I er tilbage i skolen næste år? Ja, det tror jeg bestemt. Okay. Hvad synes du, der er noget, der har manglet, vi kunne have gjort lidt mere ud af? Noget, altså et eller andet? Jeg synes, det skulle være sådan lidt, at i al den fritid, vi har haft, at der skulle have været nogle aktiviteter, man kunne gå sig i gang med, i stedet for, at man lidt bare lavede noget for sig selv. Okay. Så du har brug for, at I blev sat i gang med noget? Ja. Og hvad sker der, når I ikke gør det? Jeg føler mig bare ikke gå rundt og hænge, man ikke så at sove igen og sådan noget. Ja. Er det ikke også okay en gang imellem at have sådan nogle timer, hvor man egentlig er lidt overladt til sig selv? Og Jo. Men det er lidt federe at gå rundt og lave noget. Ja. Rigtigt. Skide godt. Det er rigtig godt med det. Og så vil jeg da sige, det der med det gode humør, det har du. Det er der ingen tvivl om. Du har let til smil, og du har altid en frisk bemærkning. Nogle gange lige en for mange, men det kører rigtig godt. Vi er i gang. Nå, Manny. Det var godt, du kom med. Ja, det var tak. Hvad fik dig til at beslutte dig for at ville med på tur? Det er nok min klassekammerater. Er du med? Nej, det er også mest fordi, nu er jeg stoppet på skolen som sådan. Ja. Og så vil jeg også gerne lige afslutte det ordentligt. Ja. Hvordan har det så været? Det har været hyggeligt. Ja. Hvad synes du har lært, for eksempel? Altså ikke så meget, fordi jeg har prøvet mange af tingene før. Ja. Men jeg tror sådan en som nogle af de andre, som der ikke har været ude i naturen så meget, de har lært en masse. Ja. Hvis du nu prøver at kigge på nogle, altså jeg ved godt, du har prøvet nogle af tingene før, men hvad har du lært sådan, kan man sige, lært om dig selv i forhold til nogle af de ting, du har været ude igen? Vi skulle huske at hjælpe hinanden. Hjælpe hinanden? Okay. Er det noget, du har gjort før? Har du været god til det før? Lagt allermest mærke til med dig, det er jo ufattelig hjælpsom og opmærksom på, hvordan andre de har det. Det har været opmærksom på, hvordan andre de har det. Det har været rigtig fedt. Hvad synes du, der har været fedest? Rappel og så videre. Det er væk på. Og også lidt det der, hvad hedder den, svævebane. Svævebane? Ja. Hvad var fedt ved det? Bare flyve gennem luften. Fart og tempo? Ja. Ja. Okay. Hvad, hvis nu vi skulle gøre sådan en camp her næste år med nogle nye elever, og du skulle forklare dem, hvorfor de skulle tage med, hvad vil du så sige til? Fordi de kommer ud og være lidt mere social med deres klasse, i stedet for at sidde indenfor og spille computer resten af sommerferien. Ja. Og ikke lave så meget, så er det jo fint nok at være herude i skoven og lave nogle ting. Så kan man jo selv tage hjem og lave nogle af de ting. Så du tænker, at nogle af de ting, I har været igennem og lært herude, det kunne man selv gøre noget derhjemme? Det er måske senere i sit liv. Ja, hvordan det? Hvad kunne det? Med at starte bål, eller ja. Uden at bruge lighter eller papir. Ja. Det var godt nok. Hvordan har det været at lære det? Det var da fedt nok. Det var du god til? Ja, det var det spændende. Hvad kunne vi voksne her, hvad tænker du, vi kunne gøre bedre? Hold lidt tættere på købmanden næste gang.
Og hvad er det for nogle ting, man skal finde frem ind i sig selv for at være med på det her? Hvis du nu kunne snakke for dig selv, men måske også nogle af de andre, hvad er det for nogle ting, man sådan skal udvikle ind i sig selv for at kunne deltage? Altså man skal jo bide ting i sig jo. Altså, ja. Man skal jo bide i sig, at der er mange dyr. Man skal jo bide i sig, at man ikke lige kan se, hvad vennerne de laver derhjemme, altså med mobil og sådan noget. Altså, men altså, det er bare generelt, altså. Hvad kræver det at kunne det, at bide det i sig? Altså, det kræver jo, altså, at man kan stole på sig selv og sige, at det her, det kan jeg jo godt. Og hvis man så ved, at man ikke kan det, så kan man så sige, at så tager man det op som en udfordring. Ja. Ligesom alle de andre ting, hvis man ikke tør så meget af det, så kan man sige, at det er også en udfordring, at man ikke lige kan skrive til kammeraterne derhjemme, eller skrive til kæresten. Altså, det er jo lidt det. Så det her med at bide noget i sig, og tage noget som en udfordring, og kan sige, være lidt på usikker grund, hvordan tænker du, det du har oplevet her, hvordan tænker du, at du vil kunne bruge det fremadrettet, når du skal videre efter folkeskolen? Altså, jeg tror, at det der med, at det er rigtig, rigtig vigtigt at høre efter, at det der med, at altså for eksempel, at nogle af de ting, vi har lavet, der har været en risiko for at det kan gå roligt galt. Så altså det der med at høre efter, men også bare det der med, at man skal stole på sig selv. Ja. Og hvis man, at man skal trække vejret nogle gange, før at man bare smides ud i det. Ja. Så altså, en god ting, altså jeg vil i hvert fald tage med mig, det er lidt det der med, at der kan være nogle rigtig store udfordringer, men altså, i stedet for bare at prøve at pakke dem ind og så smide dem væk, måske prøve at åbne dem lidt op, og så prøve at se, om der er noget, at man egentlig troede, at man ikke kan, men altså, at man så prøver det alligevel, og så ser, at det faktisk ikke er så slemt. Og det tror jeg også, at sådan lidt er med uddannelser og sådan lidt, at det der med, at man er måske bange for at komme ud af folkeskolen og komme ud i arbejdsmiljøet og sådan noget. Men altså, det tror jeg, det vil være en ting, jeg vil tage med i hvert fald. Tage udfordringerne op, selvom man ikke tror, man kan. Helt sikkert. Det minder mig lidt om, da I skulle have hesten henover. Skulle hesten henover den der palle der, ikke? Ja. At flere af jer troede ikke, I kunne, og lige pludselig så tog I udfordringen op for alvor og fokuserede og gjorde det, ikke? Altså, det er en ting, man ikke lige regner med, at man egentlig har evnen til, men så lige pludselig sker. Ja. Så siger man også bare sådan lidt, okay, ting jeg aldrig nogensinde har prøvet før, det kan jeg alligevel også godt jo. Ja. Så ja, det er i hvert fald en ting, jeg vil tage med mig. Ja. Jeg skal sådan set bare høre dig nu, Jones. Hvad fik dig til at tilmelde dig? Det var sådan set mig og altså mine venner, vi tænkte, det her det kunne være rigtig fedt at prøve os og komme ud og lære noget nyt. Leve lidt i naturen. Okay. Komme lidt væk fra hverdagen. Ja, hvordan kan det være, I synes, det kunne være fedt? Fordi i hverdagen der er der meget sådan faste rammer. Så prøv at bryde de rammer og få noget nyt. Okay. Har du oplevet faste rammer her? Ja, der har selvfølgelig været nogle ting, som man sådan skulle igennem, men ellers har det været meget løst. Så det synes jeg. Og hvad har det gjort? Hvordan har det? Det har givet mere frihed. Man lærer sig selv meget bedre at kende, synes jeg. Ja. Når der ikke er så faste rammer, som der er. Man lærer sig selv bedre at kende. Du lærer at kende? For eksempel der i går, der var vi sammen med de heste der. Der lærte man så meget sådan om selvkontrol. Og det var ikke så meget sådan, jeg vidste ikke så meget om det, fordi du kunne få hesten nærmest så godt lige hvad du ville. Ja. Så det var sådan noget. Så lidt omkring selvkontrol? Ja. Og det der med selvkontrol, hvordan vil du kunne tage det med tilbage? Fordi der er jo en hverdag, der snart kommer til igen. Det er det der med, der snart kommer til igen. Det er det der med, helt hesten. Hvis jeg sådan er helt vild og voldsom, så bliver den også sådan helt vild og voldsom. Ja. Og hvis jeg sådan er helt rolig, så er den helt rolig. Så. Og hvordan vil du kunne bruge det i skolen næste år? Det vil jeg kunne bruge ved, at hvis nu en lærer jeg kommer over til en lærer, sådan nu, sådan er helt vild og sådan noget, så lærerne måske også sådan vild, og så hvis jeg kommer rolig over, så er han højst sandsynligt også rolig. Okay. Så den her selvkontrol, det her med at kunne styre sig. Ja. Hvad for andre? Så den her det her med at kunne styre, det her med at kunne styre sig. Ja. Hvad for andre ting, du har været igennem i ugen, synes du, der har lært dig noget? Så noget som det første. Der var nogle ting, som jeg vidste, men også nogle ting, som jeg ikke vidste. Noget som
der med et åbent benbrud og sådan noget, eller knoglebrud, det er nok ikke så tit, man kommer ud for det. Jeg håber ikke. Nej, men det er alligevel sådan rart, når man kan vide til hvis nu. Ja. Altså, så ved du, hvad du skal gøre. Ja. Så. Okay. Ja. Men udover at få den viden, hvad man skal gøre, hvad gav det dig så også? Hvordan synes du, det har styrket dig, udover den viden? Det gav mig lidt mere tryghed, fordi hvis man står i situationen, så ved du, hvad du skal gøre. I forhold til, hvis jeg ikke har lært det her, så er jeg nok ikke vidst, hvad jeg skulle gøre. Så lidt tryghed. Jeg husker, der var en, der sagde, at hvis man stod med sådan en åben benbrud, så ville man sgu ikke vide, hvad man skulle alligevel, og så ville man nok bare ringe efter. Og så kommer jeg til at sige, jeg tror faktisk, vi kan gøre det. Men jeg tror, det er rigtigt. Altså, jeg tror, vi kommer til at gøre det rigtige. Men jeg tror, der kommer lige sådan, man får lige et lille chok over. Ja. Du går nok i chok så 2 sekunder og sådan noget, og så begynder hjernen sådan at reagere på, at der skal hjælpes her. Så jeg tror, inderst inden så gør man det rigtigt. Ja. Hvad har ellers været godt? Hvordan har aftenerne været? Aftenerne, de har været rigtig hyggelige. Vi har siddet omkring et bål, og altså bare siddet og hygge og snittet noget. Der er en masse, der har fået snittet nogle træknive og sådan noget. Ja. Så det er rigtig hyggeligt om aftenen. Ja. Og hvad oplever du der udover hyggen? Hvordan oplever du I sammen? Jamen altså, du snakker med en hel masse folk, som du ikke har snakket med tidligere på året. Og du lærer en masse folk. Hvordan det? Jamen altså, du kan godt se, altså i dagligdagen, der er de jo på en måde. Men herude, der er det jo på en helt anden måde, fordi altså, det er noget andet at være herude. Hvad gør det ved jer som kammerater, tror du, når I kommer tilbage igen? Jeg tror, det styrker os, fordi vi kender hinandens svagheder og sådan noget bedre. Okay. Så. Yes. Hvad synes du, hvis du sådan skulle sige noget, der kunne have været noget mere af, eller noget, du synes, det kunne vi godt have haft, som du endnu ikke har oplevet, for eksempel? Hvad kunne det være? Sådan noget som mountainbike, det gad jeg godt herude, hvor der er mange bakker og sådan noget. Ja. Så det kunne være fedt. Og så, hvad mere? Altså, der er vel ikke rigtig mere, det kunne toppe det hele. Okay. Jo, vi har fået meget nok, men det skal mere. Det må jo også gerne være noget andet, end det, I var vant til derhjemme. Jo. Så. Men så, hvis ikke du har andet end slikket ved det, så siger at du synes, det har været perfekt, som det har været? Ja. Hvis der er en af de ting, du har tænkt på her, 4-5 dage, eller lært, som du tænker, det vil være rigtig godt for dig, og kunne det videre frem i livet, både på efterskolen, men også når du er færdig. Hvad er det så for en ting, du tænker, det vil du i hvert fald gerne til? Godt spørgsmål. Ja. Det der med bålet, det kommer jeg helt sikkert til at bruge resten af mit liv. Altså, ja. På en eller anden måde. Ja. Lige pludselig. Jeg ved aldrig, hvornår man er frivillig i en eller anden farsøg skov. Nej, det er rigtigt. Så det kunne godt nok. Ja. Kunne du, når du sådan har oplevet det her med at være ude i naturen og sådan noget, kunne du få lyst til at gøre noget mere af det også? Jo, jeg kunne godt tænke mig, det kunne være fedt, hvis det var i udlandet, for eksempel med nogle højere bjerge eller sådan noget. Okay. Sådan noget lidt mere ekstremt. Ja. Det synes jeg, det er fedt sådan noget. Hvad tiltaler dig ved det? Altså bare generelt det der med kravle og sådan noget. Ja. Og så videre. Det er jo fedt nok. Ja. Det kravle nogle ting, men jeg vil bare gerne højere op. Ja. Det er der ikke så mange, der er meget på, men det vil jeg gerne. Du kan godt lide at komme i højden? Godt lide sådan, hvad hedder det nu? Man hænger i sit liv sådan 50-50. Ja. Jeg skal lige prøve at spørge dig. Dengang du hørte den her tur her, tænkte du så bare med det samme, yes? Eller gik du lige at tænke lidt over det først? Jeg gik godt tænke lidt over det. Du gik at tænke lidt over det? Ja. Og hvad var det, du gik at tænke på? Om jeg skulle have leget. Ja. Fordi hvad var for, at du skulle, og hvad var imod, at du skulle? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke tænkt over det. Du har ikke tænkt så meget over det? Nej. Hvordan har det været at være her? Hvad? Hvordan kan det være, hvordan kan det være, at du tog med sig? Jeg fik lyst. Ja. Hvad var det, du fik lyst til? Opleve noget. Ja. Var det noget specielt af det, du fik at vide på forhånd, vi kunne opleve, som du... Kajak. Kajak? Ja.
Hvordan har det så været? Det har været sjovt. Okay. Lidt udfordrende. Hvordan det? Ude på bølgerne. Vandet. Ja. Hvordan har du det med vand? Jeg kan godt lide vand. Du kan godt lide vand? Ja. Så du er heller ikke bange for at falde i, eller? Nej. Nej? Okay. Hvad har du ellers, hvad synes du har lært på turen? Hvordan man laver 8-tal og dobbelt 8-tal. Ja. Hvordan man går på kajak. Ja. Hvad synes du ellers, du har? Klatre i træer. Og hvad? Klatre i træer. Klatre i træer? Okay. Hvordan har det været at lære at lave 8-taller? Det har været sjovt og nemt. Nemt? Ja, du er god til det, lad jeg mærke til. Ja. Hvordan tænker du sådan, hvis du skulle sikre nogen en gang med sådan en 8-tal, vil du kunne det gøre det igen? Ja. Ja? Okay. Hvad, er der noget, du har manglet? Nej. Ikke sådan rigtigt? Nej. Er det noget, vi kunne have gjort bedre? Nej. Det var godt. Så du har været glad for at være her? Ja. Okay. Du er godt, jeg sådan havde hånden op og sagde, at du godt ville med. Sådan en tur, er det rigtigt? Det er godt. Hvordan kan det være? Jeg synes, det lyder fedt. Hvad er det, det lyder fedt? Anderledes i stedet for en normal ferie. Ja. Være ude i naturen. Hvad er en normal ferie? En normal ferie for mig er, jeg er hjemme, og så tager jeg ud til venner, og så plejer vi altid at tage en uge til udlandet. Okay. Så sådan det, og det har det været de sidste temmelig mange år. Ja. Det er fedt at prøve noget nyt. Ja. Det er også dejligt at være her. Hvad har du prøvet af nyt her, som du ikke har prøvet før? Jeg er ikke helt sikker på, om jeg har sovet ude før, faktisk. Okay. Det tror jeg nok, jeg har. Men i hvert fald ikke, hvor der er en, hvor vi direkte i kontakt med græsset. Nej. Der er vi jo næsten. Ja. Og den svævebane, der var derovre, det har jeg ikke prøvet før. Okay. Hvordan har det været så? Fedt. Det kan du godt godt lide lide at prøve nye ting. Ja. Hvad betyder naturen for dig? Har det Det er fantastisk. Jeg vågner op og hører fuglene flyver. Ja. Det er beroligende. Ja. Jeg synes også, jeg har lagt mærke til, at det er som om, du bare går sådan og suger til dig, når du er her, og egentlig bare nyder at være her. Mm. Ja. Hvad har været sjovest? Det sjoveste. Det sjoveste og det bedste, det synes jeg altid vil være naturen. Bare kunne stå op og være i naturen, og kan være hele tiden, ja. I stedet for at skal ind. Ja. Og det er ikke sådan noget, du er vant til? Nej, så det her... ikke på den måde her. Nej. Altså, så er det fordi, så går man ud for, skal jeg gøre et eller andet. Ja. Her lever man i naturen. Ja. Det er noget andet. Så hvis nu, at vi har lavet en uge, hvor der slet ingen aktiviteter var andet end at lave mad og gå rundt i naturen og sådan noget, hvad så? Altså, ja, det vil måske blive lidt kedeligt, at vi hele tiden var det samme sted. Ja. Men, hvis vi måske må gå længere væk, ja. Og flytte vores ting med os. Ja. Så det her med at bevæge sig fra sted til sted og bygge en lejr op og sådan noget. Så det hele tiden bliver nyt. Ja, okay. Så man ikke vender sig til noget. Ja. Hvad har været mest udfordrende for dig? Det mest udfordrende? Det er 2 ting. Ja. At sove her. Hvordan har du med højder? Okay. Okay. Jeg bliver lidt bange, men jeg har det. Jeg kan godt klare det. Ja, ja. Okay. Okay. Hvad så med træklatring? Hvordan gik det? Det kan jeg godt lide. Ja. Jeg har ført klatret. Jeg synes, det er sjovt. Ja. Jeg får det bare ikke godt, når jeg kigger ned. men hjælper det så, når du kan mærke, at du er sikret, at der er nogen, der sådan har fat i dig? Ja, okay. Jeg vidste det så egentlig skulle ske. Ja. Ja, det er også fedt at have følelsen af den, som er der. Ja. I naturen. Ja. Hvis der er et eller andet, du tænker, fuck, hvor har det været godt at lære det her. Det kan jeg i hvert fald bruge resten af mit liv, eller fremad. Hvad kunne det så være? Så skal jeg lige tænke.
måske være, det der, nu ved jeg ikke, hvordan min fremtid skal være, men i hvert fald det der, jeg er ikke sikker på, at jeg kan sige noget, men Travia. Trangia. Trangia. De der kogegrej der. Mm. Ja. Det at kunne bruge sådan et. Tror jeg godt. Ja. Især hvis jeg skal ud senere. Men det der med at vide, hvordan ens fremtid skal være, du kan jo beslutte dig for, at du gerne vil mere i naturen og have en Trangia med. Ja. Ja, det er godt svart. Ja, lige nok. Okay. Er der noget, vi kunne have gjort bedre, anderledes? Ja, de der votter, vi ligger på. Dem sover man ikke særlig godt på. Okay. Så det er nok egentlig det. Så du synes, at du har fået det, du havde håbet på og havde ønsket og havde regnet med? Eller, måske, det er nok mest bare mig. Der er sikkert andre, der helst vil have på den måde her, men sådan, hvor vi flyttede vores camp et andet sted hen. Ja. Så vi skulle pakke det hele ned, og så skulle vi et andet sted hen. Ja. Det er godt begynder det her. Yes. Så det her med først lige at lære at være i naturen, så derefter, så kan man begynde på det andet. Det må være næste år, vi gør sådan så. Rigtig god feedback. Rigtig god feedback. Skide godt. Bedst med det her. Og for nogens vedkommende, der er det jo desværre alt. Det er et meget hit emne, vi har haft for mig. Og velkommen til Per og Peter også. Det har jo været en rigtig hyggelig uge, vi har haft her. Men det har generelt været meget positiv lejr. Og vi har lavet en masse spændende ting. Så værsgo. Er der andre, der har lyst til at sige noget, inden vi går i gang med maden? Nej. Det kan godt være, at nogen, der har noget på hjertet. Job på maden. Job på maden. Det er det, I tænker på. Ja. Jeg fryser med mig. Kan I ikke? Jeg må tage en sprøjt. Jeg må også hvorfor? Hvad fik dig til at tilmelde dig? Jeg tror, at det var en oplevelse, som jeg egentlig ikke kunne få så mange andre steder, og det var noget helt nyt, som jeg ikke havde prøvet før. Og de havde en masse spændende ting som kajak, og det så rigtig fedt ud. Var der noget, du sådan tænkte ud over, det så fedt ud, at du ikke har prøvet det før? Var der noget, du sådan tænkte, du godt kunne tænke dig at lære, eller altså sådan noget, du kunne tænke dig at lære om dig selv? Altså, jeg kunne godt tænke mig, at jeg synes, det ville være meget spændende at være sammen med alle mine venner ude i skoven, og så bygge noget, eller lave noget sammen. Hvordan har det været at bygge i dag? Det synes jeg har været rigtig sjovt, og der skal alle byde ind, når jeg laver deres ting. Er det gået godt med at byde ind? Ja, det synes jeg. I fungerer godt sammen? Mm. Ja. Hvad har du ellers synes var sjovt hernede, eller spændende, eller lærerigt? Jeg synes i det hele taget, det at prøve at være ude i naturen, og så havde vi også nogle ting som, hvordan man skal lave førstehjælp, og lave knotter, eller de der 8 knop, ja. Mm. Okay. Hvad har været det fedeste? Altså det fedeste, det havde nok været at være på kajak, fordi det havde jeg aldrig prøvet før, og det var bare rigtig fredsfuldt bare svømme rundt, eller sejle rundt på søen. Hvordan har det været at sove ude så? Nu snakker du om det her med at komme ud, og det har du ikke været så vant til, sagde du. Nej, og det har også været meget anderledes, men normalt sådan prøver, at jeg er nok mere på hotel, hvis jeg skal på ferie. Men så har det været meget sjovt at prøve at sove i naturen. Ja. Hvad har det lært dig? Det har lært mig, at jeg egentlig også skal være sådan lidt taknemmelig for, at jeg også skal sove i en seng hver dag, måske. Ja, for du har sovet lidt hårdt på det der liggeunderlag der. Du kom jo ikke til mig i aften, så sagde nej, du lære et. Nej, det glemte jeg. Ja, men det gør jeg heller ikke meget. Er der noget, er der noget, du kunne sige til en masse andre drenge, hvis de stod sådan her, hvis de kommer og sagde til dig, Jonas, vi kan komme med på en lejr, men vi ved ikke rigtigt, om vi skal. Hvad vil du så sige til dem? Jeg vil nok sige til dem, at jeg synes, at det ville være rigtig fint, hvis I kunne få en masse af jeres venner med. For jeg tror kun, det er godt, hvis en masse du kender, og også nogle venner, du kan få med. Men så kan du også lære nogle nye mennesker at kende. Og hvad nu hvis det havde været en lejr, hvor der ikke havde været nogen, du kendte? Vil du have udfordret dig selv på det?
Det ved jeg ikke helt, fordi det tror jeg måske egentlig ikke, for jeg kan godt være lidt genert, så jeg ved ikke helt, om jeg havde fået sagt, eller jeg havde fået snakket med så mange der, men det kunne godt være, at det var noget, jeg skulle lære, hvis jeg prøvede det. Så det her med at udfordre dig selv på genertiden, kunne du tænke dig at prøve det engang? Ja. Okay. Det skal vi godt gøre. Men må jeg ikke lige prøve at spørge dig om en ting? Jo. Man kan også sige, inden vi går i gang, nu står han bare og leger lidt med det, men inden vi sådan rigtig går i gang, hvad fik dig egentlig til at tilmelde dig? Det var nok bare fordi alle de andre også gjorde det, så... Ja. Hvornår hørte du om det første gang? Det var længere tid efter de andre havde fået det at vide, for den dag de fik det at vide, var jeg ikke i skole og sådan noget. Okay. Da det var... Var du inden den dag, jeg var der? Nej. Der var du ikke? Nej. Okay. Men var det så de andre, der fortalte dig om det? Nej, men så kom Dave og de andre, og så fortalte os sådan mere grundlæggende og sådan, ja. De fortalte os om det igen, så der var jeg der, så fik jeg det at vide. Okay. Og så lød det bare sådan sjovt. Og så er jeg nødt til at spørge dig, fordi det har vi også snakket lidt om tidligere, det der med de der insekter og alt det der. Ja. Det vidste du jo godt inden, at vi skulle være ude. Ja. Hvad tænkte du så omkring det? Det tænkte jeg slet ikke over. Nej. Og jeg kan godt se, at du en gang imellem har. Hvordan har du egentlig haft det med det, når det har været? Myggene, de har i hvert fald gjort det efter mig. Ja, du lever endnu? Ja. Har det været okay så? Ja. Hvad kunne have været anderledes? Hvis du kunne få lov at bestemme, hvordan sådan noget skulle det nok være, hvordan vi sov. Noget andet sove. Altså, hvad kunne det være? Madras? Eller? Ja, en madras. Stadigvæk et telt? Eller? Det er lidt lige meget. Så bare man får lidt ondt i ryggen og sådan noget. Så det må godt have været lidt mere behageligt? Ja. Hvad har du lært? Hvordan man sejler kajak. Har det været godt? Ja. Det har været det sjoveste. Hvad krævede det af dig for at gøre det? I starten der ville du ikke? Kajak? Ja, i starten du ville ligge i vandet, og du var bange. Men det er fordi jeg ikke kan svømme. Okay, så hvad krævede det egentlig af dig at gå derud alligevel? Det var bare fordi jeg godt kunne bunde. Fordi du kunne bunde? Fordi der var lavvand. Lavvand. Okay. Men du var ikke i vandet i dag? I kajak i hvert fald? Nej. Hvorfor gjorde du det ikke? Hvorfor sejlede du ikke igen ligesom? Ja, det var bare... Jeg havde ikke rigtig lyst alligevel. Nej. Okay. Når du skal lave noget, du synes, der er rigtig fedt, hvad er det så? Hvis jeg helt selv kan bestemme det, så... Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Hvad er du glad for i det daglige? Min computer. Okay, er det det eneste? Ja. Har det været okay at være uden computer i en uge her? Nej. Det har det ikke? Hvad har det gjort? Det ved jeg ikke. Jeg har bare sådan abstinens eller sådan noget andet. Okay. Abstinens, det er jo noget, man har fået for mig eller noget? Ja. Så du har været på nedtrapning? Ja. Skal du så direkte hjem til den nu? Ja. Kunne du finde på at tage med på sådan en tur igen? Måske. Kortere tid? Hvis kammeraterne var med? Måske. Jamen, det er ikke det, du skal. Nej, det er bare, måske. Jeg ved det ikke. Okay. Jeg sagde til dig den anden dag, kan du huske, da vi stod nede ved hesten? Ja. Du havde en fed humor. Mm. Du er rigtig god til at gøre noget for andre. Ja. Og du havde et enormt stort mod, fordi du tog med, selvom du vidste, der var små insekter, og der var en hel masse, du ikke kunne. Og derfor sagde jeg, eller ikke havde lyst til. Og derfor sagde jeg også til dig, at det der med heste, eller det der med træklatring, det er i princippet ligegyldigt. Ja. Bare det, du er kommet herud, og har været med, og har haft det, fortalt vittigheder, grinet, bygget, bagt pandekager. Det har været fantastisk. Ja. Jeg håber,